Hej psykologihold. Jeg kan ikke være mere og præsentere om Erik Erikson, som er meget, meget vigtig, og som I skal kunne, ellers så fejler I alle sammen til eksamen. Så det er bare synd for jer. Nej. Jeg har sammensat noget andet, som muligvis forhåbentlig kaster lidt lys over den her Erik Erikson, og hvis det så er, at jeg siger alting helt forkert, og tager fejl, og ikke svarer på en hel masse ting, som I gerne vil vide noget om, så spørger I bare læreren, og lad alle spørgsmål og al kritik gå ud over hende, fordi det er hende, der er der. Og så ses vi måske på næste fredag. God time. Erik H. Erikson er en udviklingspsykolog, der blev født i 1902. Han blev født til danske forældre i Frankfurt og fik senere i sit liv et statsborgerskab i USA, fordi han var en tøsdreng, der ikke kunne lide maden i Auschwitz. Han blev født til en jødisk mor som resultatet af en affære, hans mor havde haft uden for ægteskab. Han blev mobbet for at være jøde i skolen, og han blev mobbet for at være hvid skandinaver i templet, hvilket måske siger noget om, hvorfor han blev manden, der opfandt ordet identitetskrise. Som voksen studerede og underviste han i kunst, men da han rendte ind i Anne Freud på en privatskole i Wien, blev han psykoanalyseret af hende og besluttede sig for selv at studere emnet. Dette viser hans fantastiske sans for timing, da nazisterne blot få år efter kom til magten med et noget anspændt forhold til intellektuelle jøder. Resultatet blev en hurtig tur til Danmark og derefter øjeblikkeligt til USA, da det blev temmelig tydeligt, at den danske regerings politik over for Tyskland dengang bedst kan illustreres med et gimpsuit. Erikson var ligesom næsten alle andre psykologer på den tid disciple af Freuds lære, men hans studier af børn i USA gjorde ham til en karismatisk rebelleder imod den freudianske overmagt. Erikson teoriserer modsat Freuds 5 faser hele 8 faser i menneskets udvikling. Hver fase er karakteriseret af en grundkonflikt, der repræsenterer det udviklingsmæssige hækkeløb, barnet må overkomme. De 8 faser og grundkonflikter er: 1. Det orale stadium fra ca. 0 til 1 år indeholder koncepterne basic trust mod mistrust, altså grundlæggende tillid mod mistillid. Det andet stadie er det anale stadium fra ca. 1 til 3 år, som indeholder konflikten mellem autonomi og skam og tvivl. Derefter følger det falliske stadium fra 3 til 5 til ca. 6 år, hvor det er initiativ mod skyldfølelse. Derefter kommer der en latensperiode, altså sådan en inaktiv periode indtil puberteten, hvor konflikten står mellem arbejdsevne og mindre værd. Derfra kommer så pubertet og de unge år, hvor det er identitet og rolleforvirring. Det er meget klassisk psykologi. Derfra kommer den tidlige voksenalder med intimitet og isolation, så kommer voksenalder med generativitet og stagnation, derefter modenhed med integritet og fortvivlelse. Fasernes grundkonflikter bliver alle sammen løst positivt, hvis barnet mødes, støttes, elskes og hjælpes. Og de fejler, hvis barnet oplever fiasko, overdreven skældud, misbilligelse og modvilje. Eriksons bidrag til udviklingspsykologien ligger så primært i de tidlige år, hvor han mener, at selve grundstenen for ens videreudvikling bliver lagt, basic trust, som han kalder det. Og uden den, der kan man simpelthen ikke fungere på noget som helst senere stadie i livet. Han ser nemlig udviklingen som en proces, hvor hver stadie bygges oven på det foregående, og ikke som sådan adskilte faser, hvor man klarer sit problem inden for hver fase, og så bevæger man sig bare videre. I haven't slept at all since I saw you at the mall. With just one steely glance I was seduced.